Der er en, der skrev om, hvorfor det er, min mor, hun er i Tyrkiet. Min mor, hun bor i Tyrkiet lige nu, hun kan ikke rigtig komme hjem. Det er hun bange for. Min mor, hun er derhenne med min næse og min... Prøv at tænke på, hvis jeg aldrig kommer til at se hende igen. Det her, det er virkelig grænseoverskridende for mig at stå her og filme, mens jeg har skæg. Hallo, prøv at se, jeg har fået skæg. Tal jer, som siger, nej, sådan du får ikke skæg. Se, hvor meget skæg jeg har fået. Jeg ligner seriøst noget, der er løgn. Prøv at se, hvor slidt jeg er. Jeg mener, tager jeg overhovedet på det her ud på min kanal? Oh my god. Vi gør lige sådan her, så kan man ikke rigtig se, det er mit ansigt. Det ligner ikke rigtig mig, gør det det? Det er heller ikke fordi, jeg synes, jeg ser flot ud med det her på. Jeg ser bare flottere ud. Jeg tænker bare, at vi laver sådan en her vlog, hvor det er så slidt ud, fordi så har jeg også set den her side af mig, hvor det er, jeg ligesom ikke, du ved, arbejder. Venner, jeg laver også seriøst ikke en skid, okay? Jeg har ligget på min seng, altså ligget i den der badekuppe der. I 4 dage i streg, uden pause. Jeg mener, hvor er det ordentligt slemt, jeg kan ikke mere, jeg kan ikke mere, okay? Først og fremmest, så skal jeg gå i skole. Det er ordentligt luksus. Jeg føler, jeg har sommerferie, men samtidig så har jeg ikke ferie, fordi jeg får stadig afleveringer for, når jeg er hjemme. Jeg sidder også og laver lektier, men prøv lige at se mig, shit. Jeg vil bare gerne lige sige, at det er meget vigtigt at pointere her. Husk at holde jer rene, vaske jeres fingre, ikke være ligesom min storebror. Min storebror er ordentligt beskidt, okay? Min storebror ikke, han laver lort, uden at vaske sine fingre efter. Det er ordentligt klamt, folk. Jeg tænker bare, at det her det bliver sådan en video, hvor der er bare, jamen, men hvad kan man leve? Jeg har ikke noget at leve. Ærligt talt, ikke det er så mærkeligt, at den her ting virus, den har fået hele verden lukket ned. Altså, på ting, jeg går ikke i skole. Jeg tror, at jeg er sådan en biber eller noget. Det her bruger jeg så til at barbere mig med. Normalt så bruger jeg ikke sådan noget barberingsskum, jeg bruger sådan noget gel. Shave gel against red spots. Fokus her. Hvorfor gider mit kamera ikke fokusere? Kom nu. Kan I se forskellen nu, venner? I er enige om, at det er meget flottere til mig, uden skæg. Please, ja. Jeg føler mig helt fresh nu. The daily routine is that I'm... jeg ved virkelig ikke, hvor jeg vil hen med den her vlog her, venner, så I skal ikke presse mig på, eller du tænker sådan, der er slasket i dag, fordi jeg er altid slasket. Mine vlogs, jeg laver altid slasket. Det ved I godt. Jeg har nogle hårprodukter, som jeg plejer at bruge. Først har jeg sådan noget creme her, eller jeg ved ikke engang, hvad det er for noget. Mit hår ser bare flot ud, når jeg har det på. Ej, wow. Wow, mit hår. Okay, sin mand, du kan bare det der, okay? Sådan, jeg tror, det her er nok. Hallo, venner, jeg ved ikke, hvad jeg skal lave. Der er mange af jer, som har skrevet til mig hele tiden, at du går under jorden, hvad der skete med dig, bla bla bla. Jeg var sådan, hey, I'm not dead. Okay, jeg er ikke død endnu. I alle sammen ved godt i forvejen, jeg bruger vaseline til mine øjenvipper og øjenbryn. Fordi allerførste gang, jeg gjorde det, så troede det var meningen, at man skulle bruge det til øjenbryn og sådan noget der. Nu bruger jeg det bare sådan hele tiden. Ej, oh my god, jeg har glemt at spise morgenmad. Er det ikke nogen mums underbukser? Ej, jeg skal hænge badekåben op igen. I går så støvsugede jeg mit værelse. Er det ikke noget flot? Okay, I kan ikke se det. Hvad laver jeg? Hvad prøver jeg på? Prøv lige at se, hvor godt vejret det er, venner. Ej, jeg har mega varme. Wow, hvad sker der? Ej, jeg får sol i øjnene. Oh my god. Det er første gang, jeg ser sol i Danmark. Oh my god. Spørg mig ikke, hvorfor der er siddet alle ting. Jeg skal lige lave noget morgenmad, og så vender jeg tilbage igen. Vil I gerne se, hvad jeg spiser egentlig? Ja, det kan I godt se. Okay. Jeg sidder slet ikke. Hvad er det, jeg spiller sjov for, ærligt? Hvad har vi at spise i køleskabet? Nu hvor der er, vi ikke skal i skole, eller arbejde, eller nogen ting overhovedet, altså intet, okay? Så er jeg begyndt at sove klokken 5 om morgenen, og så vågner jeg op klokken 3 formiddag, eller eftermiddag. Er det formiddag eller eftermiddag? Jeg ved det ikke. Klokken er 3:30. Er klokken 3:30? Jeg vågner op for en halv time siden, så vi bare, ja, det her det er så slidt, jeg mener det. Og jeg er ikke engang sulten, altså. Man kan ikke lave en vlog, når man er hjemme. Det er ordentligt kedeligt. Hallo? Hallo, Dilek? Ja? Hvad er der sket? Jamen, skal jeg skrive til dem nu? Ja, jeg har skrevet til dem. There is just no time to die. Jeg ved ikke, hvad jeg skal lave. Benelkort sover. Nøj, hvor han grim, når han sover. Hun glæder mig. Har du der lort på det værelse, ikke? Hvad er det der? Hvor er det? Du laver lort! Tryk. Det her er en fucking klam pille, hallo. Den her pille her, den hjælper mit hår med at blive tykt. Så...
Ej, han lugter lort inden på jeres varer, så ved I godt, ikke? Sover han skal på arbejde. Jeg skal lige træde på den på hovedet igen. Hvad er det, jeg skulle sige? Når jo venner, jeg har tænkt mig at farve mit hår. Okay, wow, er I klar? Jeg har tænkt mig at afbleje mit hår, og jeg er bange for, at mit hår det er sådan, vil blive slidt, at jeg har afblejet det. Jeg er bare træt af at have sort hår. Kender du det der med, at man bare gerne vil have en forandring? Ja, det er den situation, jeg ligger i lige nu. Jeg stopper nu, jeg gider ikke mere. Venner, hvor falder mit kamera altid ned. Jeg har fundet på en rigtig, rigtig god idé, faktisk. Jeg har skrevet ind på min Instagram, at I skal stille mig nogle spørgsmål, fordi jeg tænker, at jeg gerne vil tage sådan en Q&A-runde her i en vlog. Har I set det før? Det har I sikkert. Wow, jeg har lavet så mange spørgsmål. Der er en, der har skrevet om, hvorfor det er, min mor, hun er i Tyrkiet. Min mor, hun er i Tyrkiet. Hun rejste før corona kom til verden, eller så overalt i verden. Det var meningen, at jeg skulle rejse over til min mor for at besøge hende derovre. Men det kan jeg så åbenbart ikke, fordi at man må ikke rejse ud af Danmark nu, på grund af den der virus, halløj. Men min mor, hun bor i Tyrkiet lige nu, hun kan ikke rigtig komme hjem. Det er hun bange for, og hun sidder på en måde fast, eller hun sidder ikke fast. Hun vil gerne selv være derovre, hvad hun har sagt til mig. Min mor, hun er derhenne med min næse og min storesøster, så de tre, de holder bare ud sammen derovre, og de kommer nok først hjem om sådan der et par måneder. Der går meget lang tid til det der, at jeg skal se den. Jeg er bare alene hjemme med min storebror, og jeg ved ikke rigtig sådan der. Det er virkelig, virkelig kedeligt, og jeg savner hende rigtig, rigtig meget. Jeg har næsten ikke set hende i 2 måneder, tror jeg. Fordi er der ikke allerede gået 2 måneder? Prøv at tænke på, hvis jeg aldrig kommer til at se hende igen. Lad være med at tænke sådan der, sådan en, wow. Okay, der er en, der har skrevet, har du haft sex i år 2020? Selvfølgelig har jeg haft sex i 2020. Der er vildt mange af jer, som spørger, mine krøller, de er fake. Mine krøller er ikke fake. Jeg har ikke lavet det nogen steder. Jeg er født sådan her, okay? Der var ved lille, havde jeg ikke krøller. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke havde krøller. Det var helt klart. Men da jeg ramte puberteten, så begyndte det med at komme frem. Er det mærkeligt? Min frisør tror også selv, jeg har lavet mit hår. Kan du ikke lave nogle flere fashion-relaterede videoer på din kanal? Jeg synes, du har vildt god stil. Ej, tusind tak. Jeg vil rigtig gerne lave sådan noget fashion på min kanal, ikke? Hvor jeg viser med tøj og sådan noget der. Fordi der er mange af jer, der har kommenteret på min tøjstil. Ej, okay, fuck, hvad er det, jeg prøver på? Det er næsten kun piger, som laver sådan nogle fashion-relaterede videoer på deres kanaler. Jeg har ikke rigtig set nogen drenge, som laver noget, som jeg vil sådan kunne interessere mig inden for stil. Jeg vil faktisk gerne inspirere drenge med deres tøjstil på min kanal. Fordi jeg føler kun, at det er piger, som gør det. Jeg ved ikke, altså, hvad jeg har set i hvert fald. Der er en, der har skrevet, er du kommet i forhold, eller er der en, du har et godt øje til? Det kunne du godt tænke dig at vide, hva'? Jeg tror, jeg holder lidt low-key med det her, fordi jeg gider ikke allerede snakke. Oh my god, venner. Mine venner, de venter på mig. Jeg er nødt til at slå kameraet. Prøv at se, hvor slidt den cykel den er. Eller det er faktisk min mors, det er ikke min, der. Normalt er jeg ikke typen, som cykler, men det gør jeg nu. Det her er den grimmeste cykel, det er så flot. Hej MC! Ej, hvor det er slidt at se på. Hej. Jeg har tykket på cykel med hele dagen i dag. Jeg har lige cyklet over til Emma, som sidder på græsplænen her alene. Hun ringede til mig og sagde sådan her, jeg sidder her alene. Kom lige og underhold mig. Så jeg sådan, ja selvfølgelig, jeg kommer, hvis det er, du kan. Sjovt. Jeg ved, ikke, hvad du prøver på at spille wifi for, men altså... Seriøst, skidt. Sover du stadig, Aykut? Lad være med ud på det her! Det er koldt! Giv mig det! Det er koldt! Det er mit første måltid i dag. Det er pizza. Hvad er din mad? Min er sådan en vegansk hjem med sådan noget... Det er græs, venner. Det er græs. Okay. Ej, hvor er det akkurat, venner. Lad mig kigge på mig. Okay, girl. Stop. Åh, chop.